Velkommen derude her til vores virtuelle orienteringsmøde, hvor I kan høre rigtig meget om os og om Viborg Gymnasium. Jeg håber, I sidder godt og har fået lyden til at virke derude i stuerne. Vi vil fortælle jer noget om vores dejlige skole. Vi vil fortælle jer noget om de uddannelser, I kan møde her, og om den dannelse, man får som gymnasieelev igennem de 2 eller 3 år, som man er på skolen. Lidt fakta om os. Vi er en skole med 800 elever cirka, og vi har 3, faktisk 4 uddannelser, som vi vil komme ind på i større eller mindre grad. Først og fremmest så har vi STX her på skolen, som er en 3-årig ungdomsuddannelse. Den klassiske studenterhue med den røde farve. Og ind under den her STX-uddannelse, der har vi en særlig studieretning, som kun findes her på Viborg Gymnasium i hele landet, og den vil vi også fortælle jer om undervejs. Så har vi en HF-uddannelse, som er en 2-årig gymnasiel uddannelse, og der får man en blå hue på. Og vi har faktisk også en helt unik HF-uddannelse her hos os, som hedder Visuel HF, og som er sådan en kunstnerisk uddannelse, som vi har i samarbejde med The Animation Workshop i Viborg. Endelig så har vi en EUX-uddannelse, som vi laver sammen med Asmild Kloster Landbrugsskole, og her kan man få en landmandsuddannelse sammen med sin studenterhue. Så vi er en broget flok, og vi har en skole, hvor det er helt sikkert, at man kan finde nogen, ligesom en selv, nogen man kan være venner med. Og I står nu alle sammen over for at skulle vælge en uddannelse, men også en skole. Og I har sikkert forskellige motivationer for at være logget på her i aften. Nogle af jer er sikkert logget på, fordi Viborg Gymnasium det ligger lige i baghaven, og det er et trygt og et godt sted, som I kender. Andre er måske længere væk og skal overkomme noget kørsel for at komme hertil, og derfor så er I her for at snuse til, hvad vi er for nogen. Under alle omstændigheder, så er I meget velkomne, og I skal huske, at I kan kigge ind på skolen og booke en rundvisning, hvis I får lyst til at se mere. Fordi vi bliver nødt til at slå det fast med det samme. Viborg Gymnasium det er faktisk ikke en helt almindelig skole, og det er heller ikke et helt gennemsnitligt gymnasium. Vi er noget særligt, synes vi selv. Vi har både unikke uddannelser, så har vi nogle lærere, som er meget optaget af at skabe spændende og relevant undervisning, og så har vi et virkelig godt elevmiljø. Faktisk har vi lige lavet det, der hedder en elevtrivselsundersøgelse, hvor alle elever bliver spurgt om, hvordan de har det med at gå i skole, og der ligger vi over gennemsnittet for alle gymnasieelever i Danmark. Så en ting er, at man går på gymnasiet for at blive dygtig, og det gør man her på VG. Man skal nemlig blive fagligt dygtig, og det er en stor værdi, vi har. Men man skal ikke kun blive fagligt dygtig på sådan en klassisk måde. Man skal også blive nysgerrig, og man skal også kunne se, at den uddannelse, man tager, den er relevant. Derfor arbejder vi rigtig meget med, at undervisningen kommer ud i virkeligheden, og virkeligheden kommer ind i undervisningen. Derudover så går vi meget op i dannelse. Fordi de 3 år, man går på gymnasiet, der låner vi i virkeligheden jer, fra at I går ud af folkeskolen til at I er blevet voksne. Og det er nogle meget, meget vigtige år af ens liv. Det er de år, hvor man skal danne sine egne meninger, hvor man skal ture tro på sig selv, hvor man skal få sig et stærkt netværk, og hvor man skal blive det, der hedder en demokratisk borger. Og alt det er vigtigt for os, og det arbejder vi systematisk med, sådan at man kommer ud som en, der tør have sine meninger mod, og som faktisk også oplever, at man har været værdsat og en del af et fællesskab i den tid, man har været her. Men inden vi nu tager fat på den sådan lidt mere slaviske gennemgang af vores uddannelser, så skal I se en lille film om, hvordan der ser ud inde på VG. Fordi måske har I slet ikke været her før. Det er en af vores meget dygtige mediefagslærere, som har lavet en film, hvor han har taget et par rulleskøjter på, og så har han kørt en tur rundt på skolen, og den kommer her. Fordi vi har nogle fede faciliteter, hvor man kan fordybe sig i sine interesser.
Vi udfordrer dig på smag. Og vi laver det fra bunden. Ja. HF, det er en god uddannelse, fordi at det har rigtig mange fagpakker, og det har givet mig mulighed for at træne op til at komme ind i militæret. Der blandes det teoretiske med det eksperimentelle, og derfor bliver det så mere spændende at lære. Man bliver fagligt udfordret, men der er stadig plads til at have det sjovt. Det fede ved VG er, at man har mulighed for at have det mega sjovt, også på tværs af overgangene. Det fede ved at have musiklinjen er, at man altid har noget at se frem til på en skoledag. Det bedste ved at være lærer på VG, det er vores engagerede elever og engagerede kollegaer. Det er, at vi har nogle fantastiske undervisningsrammer med højt til loftet, både personligt, men også fagligt. Ja, på VG er vi med på nye fællesskaber, spændende nye forløb, baseret på elevernes egne idéer med fokus på fremtiden. Så er vi tilbage igen, og også velkommen til dem, der er logget på i mellemtiden. Jeg har også fået nogen på besøg, som vil hjælpe mig med at fortælle om vores skole, og det er Emilie og Daniel, som begge to går i 3. X, så de har rigtig, rigtig meget erfaring med at være VG'ere, og de har lige lovet mig, at de vil starte med at sige lidt om sig selv. Daniel? Jamen, jeg hedder Daniel, jeg er 19 år, og jeg går i 3. X, som Lene lige sagde. Jeg bruger meget min fritid uden for skolen, fordi jeg har en masse lille flyvekarriere, jeg passer ved siden af, og så en masse andet sport. Ja. Ja. Og vi har også Emilie med. Ja. Jeg hedder Emilie, og jeg er 18 år, og jeg går også i 3. X, som er science-klassen. Og jeg er rigtig engageret i flere af udvalgene her på skolen, hvor jeg også er næstformand i elevrådet. Og så er jeg også med i nogle af de muligheder, som skolen giver for ting, man kan lave uden for skolen. Yes. Så to forskellige elever. En, som bor tæt på skolen. En, der bor lidt længere væk fra skolen. En, som har engageret sig meget, en, som bruger meget tid på sin fritid. Ja. Og sådan er vi alle sammen forskellige, og vi kan gå i skole på hver vores måde. Nu skal vi til at kigge lidt på uddannelserne og på den måde, de er bygget op på. Og der tager vi først STX-uddannelsen, som jo er en uddannelse, der giver adgang til alle videregående uddannelser, også universitetsuddannelserne, som tager 3 år, og som er det, vi kalder en klassisk STX. Og den kommer her. Yes. Og jeg håber, I kan se slidet nu, som er foran jer. En STX-uddannelse er bygget op på den måde, at man starter med at være i et grundforløb. Når man starter på gymnasiet, så kommer man ind i en grundforløbsklasse, hvor man går sammen med nogle elever, som man ikke kender før, for de kommer fra alle mulige andre skoler. Grundforløbet varer 3 måneder, og i den tid der har man de fag, som man kan se der i den første boks. Man har for eksempel også nogle fag, som hedder AP, der betyder almen sprogforståelse, og NV, der er det naturvidenskabelige grundforløb. Det vigtigste ved grundforløbet, det er, at man får en masse vejledning i, hvilken studieretning man skal vælge. Og det betyder faktisk, at man behøver ikke have valgt som STX'er, hvilken studieretning man vil specialisere sig i, før man kommer. For eksempel så ved jeg, Daniel, du vidste det på forhånd? Ja, jeg vidste på forhånd, at jeg skulle have science-linjen, fordi det passer meget godt med, at jeg gerne vil være pilot. Ja, ja, men der var også nogle andre i jeres klasse, som ikke vidste det. Ja, der var mange, der var meget tvivl, som fandt ud af det igennem de her studieretningsdage, vi havde. Ja, så på den måde så har man en mulighed for ligesom at tage stilling der undervejs. Efter 3 måneder, så skal man vælge,
og så hopper man over i det, der hedder studieretningsforløbet. Og i studieretningsforløbet, der har alle de fag, der står der, for eksempel dansk på A-niveau, som betyder, at man har det i 3 år, og matematik på C- eller B-niveau, som betyder, at man har det i 2 år. Man kan selvfølgelig få det på et højere niveau, hvis man vælger en studieretning, der har et A-niveau i sig. Så har man nogle studieretningsfag, og så har man nogle valgfag. Og den pakke der, det er i virkeligheden de fag, man skal igennem for at blive STX'er. Det varer så 2 år og 7 måneder, og så er man fremme ved sin studentereksamen. Og nu kommer vi frem til de studieretninger, som man kan vælge her på Viborg Gymnasium, når man er STX'er. Allerførst så kan man se det, vi kalder den naturvidenskabelige gruppe, og der har vi 3 studieretninger. En, der hedder Science, som man i gamle dage kaldte naturvidenskab. Og Science, det har for eksempel de her 2 elever. De har Science. Hvad betyder det i fag? Altså, vi har matematik A. Ja. Og så har man egentlig valget med, at vi både har fysik B og kemi B. Og så typisk, så vælger man en af dem op på en niveau. Ja. Og har det som sit 4. studieretning, som EFA. Kan også godt vælge dem begge op, hvis man er til det. Ja, man lige kan præcis. Også helt lade være. Og man kan også helt lade være. Og så har vi en studieretning, der hedder Biotech. Og biotech, det er sådan et moderne naturvidenskabeligt fag, der er en kombination af biologi og kemi, og som er en, sådan et laboratoriefag, hvor man for eksempel kigger på molekyler, eller genetik, eller kemiske processer. Og endelig så har vi bioscience, der er en mere klassisk biologistudieretning, hvor man kan få tilfredsstillet sin lyst inden for at kigge på naturen og vandløb og kredsløb, forurening, grøn omstilling og den slags emner. Hvis vi kommer over i den samfundsfaglige blok, så har vi egentlig 2 studieretninger. Den, der hedder matpolit, som er samfundsfag og engelsk, og så den, der hedder, nej, matpolit, som selvfølgelig er samfundsfag og matematik, og så sampolit, der er samfundsfag og engelsk. Her på Viborg Gymnasium, der står der også sampolit global, og det er fordi, vi har en studieretning, der tager ud og rejser og kigger på nogle af de problematikker, som der er ude i 3. verdens lande. Hver anden klasse tager til Indien, og hver anden klasse tager til Ghana. Og så arbejder man med sådan nogle 3. verdens lande i forhold til en samfundsfaglig og engelsk dagsorden. Så kommer vi over til de sproglige studieretninger, og der skal man jo bemærke, at de sproglige studieretninger, det er noget, som der begynder at komme mere og mere fokus på, for der er rigtig mange virksomheder, der efterspørger det at kunne noget sprog. Og der har vi en, der hedder supersprog, hvor man får spansk og engelsk på højniveau, og så har vi en, der hedder global culture, hvor man har samfundsfag i kombination med enten tysk eller fransk. Alle de her studieretninger kan I også læse meget mere om inde på vores hjemmeside, hvor der også ligger små film om de forskellige fagkombinationer. Og så kommer vi igen til noget, som er særligt for Viborg Gymnasium, og det er over i den kunstneriske fløj. For vi har en studieretning med musik på A-niveau, og der er rigtig mange, der er glade for musik på A-niveau her på Viborg Gymnasium. Der er meget musik i vores tilværelse, og det er vi glade for. Men vi har også en særlig kunstnerisk studieretning, der hedder mediefag og informatik. Mediefag, det handler jo om at producere film, at forstå film, at producere andre medier og forstå hele den her medievirkelighed, som omgiver os. Og informatik, det er faktisk et kodningsfag, hvor man lærer at kode og lave hjemmesider og arbejde med sociale medier. Og det er en rigtig spændende studieretning, fordi den ligesom bringer gymnasiet ind i en fremtid, der består af en kombination af det kreative og det teknologiske. Alle de her studieretninger kan man vælge, og alle er adgangsgivende til de videregående uddannelser, også de lange videregående uddannelser. Og så kigger vi ganske kort på nogle af alle de andre fag, der findes på STX. Og her kan vi se, at man for eksempel som STX'er også skal have et fag som oldtidskundskab, eller man skal have et kunstnerisk fag, og der kan man vælge mellem de der mange kunstneriske fag. Og selvom I er science-elever, så har I også haft et kunstnerisk fag. Ja, altså vi har jo begge to haft musik i 1. G, og så har vi gået lidt hver sin vej i 2. G, hvor jeg valgte informatik, og jeg ved ikke, hvad havde du, Emilie, der? Jeg havde astronomi. Ja, så I kan se de her valgfag, som de snakker om, det er dem, der står over ved siden af, og der kan man faktisk vælge helt på kryds og tværs. Hvad har de andre elever i klassen? Er der nogen, der har nogle af de andre fag? Jeg ved, der er rigtig mange, der har psykologi. Ja.
Ja, vi er også nogle stykker, der har erhvervsøkonomi i år. Er vi en 4-5 stykker også? Ja, så selvom man har en studieretning for eksempel med science, så kan man sagtens tage et valgfag med psykologi, fordi det er en interesse, man har, og man er interesseret i at finde ud af, om det måske er noget for en. Og det er sådan hovedtrækkende i STX, og jeg ved jo også godt, at det ikke er det hele. Så nu kan I lige sidde derhjemme og tænke, om der egentlig er noget, I gerne vil spørge om. I kan ikke lige spørge nu, men i slutningen af det her møde, der vil I kunne klikke jer ind og så få svar på nogle af de spørgsmål direkte til os tre. Så nu kan vi lige nyde det billede her af de her søde studenter fra i sommer. Så er det nemlig meningen, at vi skal i gang med HF-uddannelsen. Og HF-uddannelsen, det er jo vores 2-årige gymnasiale uddannelse, og den giver ikke adgang til universitetet, men til alt det, vi kalder de mellemlange videregående uddannelser. HF-uddannelsen, den har også nogle praksisforløb og nogle projektperioder, så hvis man godt kan lide at arbejde med et fag i praksis, så kan det være, at man skal overveje HF. Her får man lov til at komme ud og snuse til nogle uddannelser, f.eks. sygeplejerske uddannelse, pædagog, forsvar osv. Og det er der altså nogen, der har rigtig, rigtig god brug af, når de skal finde ud af, hvilken vej man egentlig vil gå. Så, hvis vi kigger på HF-uddannelsens opbygning, så er den bygget op i nogle semestre. Man har 4 halve år eller 4 semestre på HF-uddannelsen, og efter hvert semester, så afslutter man med eksamen. Ikke på alle fag, men på nogle få fag. Det gør man, fordi på HF der får man ingen årskarakter. Det vil sige, at hvis man er sådan en person, der synes, at det der med årskarakter, det er faktisk lidt hårdt, at man hele tiden skal prøve at gøre det godt i alle timerne, så kan man på HF vente til eksamen og så sige, det er der. Det er der, det tæller, men ikke så meget i hverdagen. Selvfølgelig tæller det, at man er på, men ikke at man skal have karakter hele tiden. I det første semester, der kan man se, at der er nogle af de fag, man kender, men der er også et fag, som for eksempel hedder NF, som er det naturvidenskabelige forløb for HF'erne, og det består af biologi, naturgeografi og kemi. Og så starter der et HF-fag, der hedder KS, det betyder kultur- og samfundsfag, og det er også sådan et kombinationsfag. Man starter med historie, men så kommer religion og samfundsfag på senere. Efter første semester, der går HF'erne til eksamen i deres kunstneriske fag. I andet semester skal HF'erne vælge, hvilken fagpakke de gerne vil have. Det er deres studieretninger. De hedder fagpakker. Og I kan se, at der er ikke nogen fagpakkefag i gang endnu, men det er her, man har sin valgproces. Til gengæld så går man til eksamen i matematik efter andet semester, og også i NF. I tredje semester, så har man sin fagpakkefag. Og derudover så har man praktikperioder og projektforløb, og så har man også nogle valgfag, som man sagtens kan have sammen med STX'erne. I sidder også på valgfag med HF'erne, gør I ikke det? Jo, jeg havde astronomi sidste år med nogle HF'er. Mm. Ja, det havde vi begge to, ja. I hvert fald. Ja. Og det er vel også, fordi I ikke oplever, at der er den store opdeling mellem de to uddannelser? Det mærker man overhovedet ikke, når man sådan sidder sammen i samme klasselokale. Nej. Så det kan godt være, at vi får 2 forskellige uddannelser, men vi har det samme fag og interesserer os for det samme. Ja. Og vi skal også huske, og det er især til alle forældrene derude, at HF'erne er jævnaldrende med STX'erne. Der var nemlig en gang, hvor HF'erne, det var sådan nogle voksne nogen, der kom tilbage på skolebænken. Men sådan er det ikke længere. Det at være HF'er, det er faktisk en ungdomsuddannelse i den samme aldersgruppe som STX'erne. Og så til sidst, så kan man se, at der er ikke så mange fag tilbage for HF'erne. De bruger meget tid på deres fagpakkefag, og så på deres praktik- og projektforløb, når de kommer i 4. semester. HF'ernes fagpakker, det er de her 6 fagpakker. Og nedenunder kan man se til hver enkelt fagpakke, hvilke fag, der ligesom definerer den fagpakke. For eksempel sund pæd, som er en fagpakke, der fokuserer på de fag, der ligger inden for sundhedssektoren og pædagogisk sektor. Og der har man altså psykologi på B-niveau og samfundsfag på B-niveau. Og så er man ude og prøve nogle uddannelser af inden for det område. På samme måde så har vi FORS, som er en fagpakke, der arbejder med politi, militær, forsvar. Vi har innovation og kommunikation, som arbejder med alle mulige former for IT- og kommunikationsuddannelser. Vi har kunst og design, som også henvender sig til designuddannelser, kreative uddannelser, også inden for det pædagogiske område.
Og så har vi klima og miljø, som er HF'ernes naturvidenskabelige fagpakke, som også henvender sig til den uddannelsestype, der er derindenfor. Og så skal vi huske, at med en HF, der kan man selvfølgelig krydse på tværs, ligesom man i øvrigt kan med en STX. Endelig så skal vi lige kigge lidt på den sidste der, den blå ude. Fordi det er den HF-retning, vi har her på stedet, som man ikke finder andre steder. Den hedder visuel HF. Og modsat de andre, så er den faktisk 3 år. Det er fordi, man har 2 år som almindelig HF'er, og så har man 1 år som en kunstnerisk overbygning. Og det giver tilsammen de 3 år, som gør, at man både kommer ud med en solid kunstnerisk bagage og en HF-studentereksamen. Det er ikke sådan, at det ene år, der er man på kunst. Det blander sig i skemaet, så man er 3 uger på skolen og 1 uge nede på The Animation Workshop. Hvis man er interesseret i den visuelle HF, så skal man herefter klikke ind på det rum, der handler om HF og visuel HF, og så er man altid velkommen til også at komme og prøve den af, fordi den er noget særligt, og der er også en optagelsesprøve med til den, så man skal være god til at tegne for at komme ind. HF'erne, de har også nogle valgfag, og som vi lige snakkede om før, så sidder de sammen med STX'erne på de valgfag, og det giver faktisk en rigtig god dynamik, og man kender hinanden på kryds og tværs. Så her kan I se, at alle de her fag, det er også noget, der er tilgængeligt for HF'erne ud fra de interesser, som de nu har. Til sidst, så kan man jo lige overveje, om man som HF-interesseret har nogle spørgsmål, for så skal man jo også bare hænge på og kigge ind på det rum, når vi er færdige. Til allersidst, så vil jeg lige sige lidt om en matematikindsats, som vi har her på skolen. Det er nemlig sådan, at matematik fylder ret meget for mange elever, og det fylder på forskellige måder. Hvordan fylder matematik for dig, Emilie? Altså, jeg har matematik på A-niveau, ja. Og det betyder, at jeg har det alle 3 år. Ja. Og jeg kan personligt rigtig godt lide matematik, fordi jeg også har fysik af, så det ligger så sådan rigtig pænt op ad hinanden, og vi har tit om nogle ting i matematik, man så kan bruge til det, vi laver i fysik. Og det synes jeg, det er rigtig fedt, at fagene også de blander sig på den måde med hinanden, så man kan se, hvorfor det er relevant at kunne, det man nu engang lærer. Så har vi en her, der elsker matematik. Ja, det kan man bare godt kalde det. Daniel? Ja, altså jeg har jo lidt anden holdning. Altså jeg synes, jeg er jo samme klasse som Emilie, og jeg har lidt svært ved matematik. Men der har skolen lavet sådan en super lækker tilbud om, at man kan komme i lektiecafé 2 gange om ugen, mandag og onsdag fra... Ja, 3. modul, 4. modul, og så til kl. 16 om eftermiddagen, hvor der altid er en lærer til rådighed, man kan spørge om hjælp, og hvis man ikke lige kender læreren, man skal bare spørge os, altså de er heller gerne hjælper os i hvert fald. Ja, og det er bare en lille del af den store matematikindsats, vi har. Vi har både nogle indsatser for dem, som gerne vil løfte sig endnu mere og have noget, der hedder masterclasses på frivilligt niveau. Så har vi matematiktilbud til dem, der lige trænger til en ekstra hånd i ryggen. For eksempel lektiecafé, men det kan også være, at vi har matematikvejledere. Og så har vi alt muligt ind imellem. Vi har faktisk også et stort projekt, der hedder Mod på Matematik, der blev støttet af Region Midt med 1 million kroner. Fordi vi har fundet ud af her på stedet, at der er mange, der sådan udvikler en eller anden form for modvilje eller nervøsitet over for det fag. Og det bliver vi nødt til at tage fat om, sådan at man får arbejdet med det og bliver så dygtig, som man nu engang kan. Så I kan se, at vores elever de klarer sig rigtig godt i matematik, og vi har stor succes med de indsatser, vi laver. Og det var alt omkring vores sådan faglige gennemgang her. Nu skal vi kigge lidt på nogle elever. Vi har jo de her 2 søde science-elever her, men noget af det, der er så særligt for os, det er, at vi har alle mulige elever her på skolen. Så vi har faktisk fundet 3 elever, som vi gerne vil præsentere for jer i 3 små film, så I kan se, hvor forskellige vores elever er, og hvor søde elever de er på lige præcis hver deres måde. Vi skal starte med at møde Ida, der har en naturvidenskabelig studieretning. Mit navn er Mathilde. Jeg er elev på VG og har studieretning biotech. På bioteknologi der har man bioteknologi og matematik på A, og så har man fysik på B. Jeg er i min fritid både rytter, jæger, og så har jeg mit arbejde ved siden af studiet.
Og jeg valgte VG, fordi jeg synes, det var en fed skole med altså en masse gode fællesskaber på tværs af klasserne. Der var nogle fede arrangementer, og så var der bare nogle rigtig dygtige og engagerede lærere. Det er en elev, som har medie og informatik, som er den der meget specielle studieretning, som vi har. Grunden til, at vi også tager den med her, det er fordi, at vi har fået bygget nogle spritnye kollegieværelser lige ved siden af skolen. De ligger under 100 meter fra skolen, og dem får I faktisk også lige lov til at tage et kig ind på i denne her lille film. Jeg hedder Lea, og jeg går på mediefag- og informatikstudieretning her på Viborg Gymnasium. Nu får vi også det her nye campusområde, hvilket jo er mega fedt, fordi når folk de kommer langvejs fra, så har de jo mulighed for at komme hen og få en STX mediefag- og informatikstudieretning, som vi jo er den eneste skole i landet, der har. Jeg synes bare, det er mega fedt, at jeg kan komme ud og filme og kunne få lov til at redigere det og være kreativ på den måde, i stedet for at alting er så fagligt og bogligt, som det nu egentlig er på en STX. Og den sidste, vi lige skal møde, det er Christian, der går på Visuel HF. Og her kan I få et indblik i, hvad det er for en elevtype, og hvorfor de sætter farve og kolorit på vores hverdag, og er med til at gøre det her elevmiljø til noget helt særligt. Christian kommer her. Mit navn er Christian, jeg er 18 år gammel og går på Visual HF på Viborg Gymnasium. Udover at gå i skole, bruger jeg næsten al min fritid på at tegne. Jeg tegner specielt mange dyr og mennesker. Udover at tegne, kan jeg også virkelig godt lide at spille på klaver. Så tegning og musik, det er ligesom mine to største kreative interesser. Jeg er super glad for Visual HF, fordi det har givet mig mulighed for at møde en hel masse fantastiske personer, som ofte deler mange af de samme interesser, som jeg gør, og kan lide at lave mange af de samme ting. Det har i hvert fald hjulpet mig med at finde en masse rigtig gode venner, blandt andet fordi vi er en klasse fyldt med en masse nørder, som kan lide at snakke om tegneserier og tegne hele dagen. Det føles rigtig meget som at have fundet sit folk, når man kommer til. Og jeg er super glad for at være her. Så vi er rigtig, rigtig mange forskellige elevtyper, og man finder altid sit folk, som Christian han også siger. Og Daniel, du er jo sådan en science-elev. Altså, hvad tænker du om det der med at være en del af sådan noget, der er så spraglet nogle gange? Altså, jeg synes, det er helt fantastisk. Altså, som du startede med at sige, så er vi jo 800 mennesker, der render herop til dagligt, og det giver bare et eller andet helt bestemt til ens hverdag, at vi er så mange forskellige typer, men alligevel også nogen, man nemt lige kan finde sig sammen med, som ligner en måske lidt selv, men at man også kan gå over til nogle af de der visuelle HF'er, og så fuldstændig modsigelse af, hvem man egentlig selv er. Det giver sådan et eller andet helt specielt til hverdagen i hvert fald. Ja. Og noget af det, vi sådan arbejder rigtig meget med, det er jo i virkeligheden at blive en kompetent borger ind i det der med, at vi er forskellige. For eksempel i vores elevråd. Ja, der er jeg jo næstformand, og det kan man tydeligt mærke, når vi har debatter eller diskussioner i elevrådet, at der sidder virkelig folk, der kommer fra vidt forskellige baggrunde, som også har meget forskellige holdninger. Og det synes jeg også, at det er rigtig fedt, at vi på den måde også kan styrke vores elevdemokrati med, at vi sidder en masse mennesker med forskellige holdninger, men stadigvæk kan lytte til hinanden og respektere det. Og ligesom også få udvidet sin horisont på den måde og høre, hvordan andre de faktisk har det, og hvad deres mening om ting, de egentlig er. Ja, fordi noget af det, som jo er en ret vigtig del af det, et gymnasium skal, og det er faktisk noget, som de færreste ved, det er, at vi skal uddanne unge mennesker til at blive demokratiske borgere. Og her på VG, der fylder det meget. Altså, vi vil rigtig gerne elevdemokrati, og vi vil rigtig gerne det der med, at eleverne de skal have en stemme. Fordi jeg tror personligt ikke på, at man bliver voksen. Og så en dag, så flytter man hjemmefra, og pludselig så har man bare en mening om alting. Det der med at have en stemme og tro på, at det man siger, det faktisk også har en værdi i verden, det er noget, man skal træne.
Og det er vores ansvar som uddannelsesinstitution at give eleverne den selvtillid og den tro på sig selv til, at det, de kommer med, det har værdi. Vi gør det blandt andet ved, at vi har indført noget, der hedder klasseråd, hvor alle klasser de har 3 elever, der sidder i et råd, som sammen med lærerne diskuterer for eksempel centrale ting i klassens trivsel, men også i klassens undervisning, og måske også bare det der med at få organiseret et eller andet, som man gør ved siden af undervisningen, og det arbejder I jo også med, ikke? Ja, altså vi er i hvert fald meget i X-klassen brugt det med at til at arrangere sådan ting uden for skoletiden i hvert fald. Mm-hmm. Altså det at tage ud og bowle sammen, holder julefrokost og ja, hvad laver vi ellers? Altså vi laver mange ting uden for skolen også, og det bruger vi oftest de her sådan gang om måneden til lige at kunne planlægge lidt bedre, i stedet for det der med at sidde og skrive på sin telefon over en messenger-tråd, og så bliver det hele meget kludret. Ja. Men her har man lige en halv time, 45 minutter til lige at kunne få arrangeret et eller andet hurtigt. Og så det, man arbejder med i klassetiden eller i elevrådet, det er heller ikke bare sådan noget søvdo noget. For eksempel skulle vi indføre nogle nye rygeregler, som vi skulle implementere og finde ud af, hvad skal man egentlig straffes med, hvis man nu bliver taget i at ryge på skolens grund. Og der var I jo med. Ja, det havde vi en meget lang diskussion om, som vi også blev nødt til at køre af, efter vi havde siddet næsten 2 timer og diskuteret frem og tilbage, hvad man skulle gøre ved det her. Og det synes jeg også var virkelig fedt at mærke. Det der med, vi har faktisk en holdning, og vi vil gerne høre os. Mm. Og vi må også godt blive hørt, og så mærke det, at der er også nogen, der synes, at det er vigtigt, det vi har at sige. Og de regler, som I ligesom kom med i elevrådet, dem fik vi faktisk implementeret i skolens studieordensregler, så det var jo ret fedt. Men en ting er elevdemokrati og fag, så er der jo også alt det der, der hedder skolens liv, altså elevlivet, som er ved siden af. Og der har vi jo elevudvalg og studierejser. Man er afsted 2 gange med STX og 1 gang med HF. Hvor var I hen? Vi var i Bruxelles. Yes. Og i Bremen. Og i Bremen, som er tysk. Ja, med tyskholdet, der var vi i Bremen, og så Bruxelles på studietur her i år. Ja. Og vi har elever, der spørger, om de må lave keramik, og det må de selvfølgelig gerne. Vi har elever, der spørger, om de må lave en strikkeklub. Det må de gerne. De laver en litteraturklub. Det må de gerne. Og så har vi været ude og samle ind for Røde Kors. Ja, jamen, og vi var den skole i Viborg, der gik flest ruter og fik indsamlet flest penge. Ja, vi fik i hvert fald en pokal. Det gjorde vi i hvert fald. Og det var vi glade for. Og så har vi også for eksempel noget, der hedder Gaia. Ja, det er skolens bæredygtighedsudvalg, hvor vi sådan har et møde en gang om måneden og snakker om, hvordan vi kan gøre skolen mere bæredygtig, og det er inden for verdensmålene. Så det handler ikke kun om sådan det klassiske med klima og sådan noget. Det handler også sådan om trivsel og at slå ud i lokalsamfundet omkring skolen. Ja. Lige præcis. Så der er rigtig meget fokus på, at man som elev i virkeligheden har en ret til at være en del af nogle sunde fællesskaber og kunne trives i det og få nogle venner ind i det. Faktisk er der så meget fokus på det, at det er skrevet ind i vores værdigrundlag. Og så er der jo også det der med, at når man kommer på en skole, så bliver man også en del af festerne og caféerne. Eller hvad? Ja, det gør man jo. Altså, selvom man måske ikke er med i de her råd, altså så bliver man jo bare slået på sammen på tværs af overgangene nede i sumpen. Ja, vores helt store fællesareal, og sidder og drikker nogle øl eller noget sodavand. Altså sådan, og så hygger man sig bare på tværs af klasser og overgange, og lærer en masse nye mennesker at kende. Ja. Og det er også det, der er ret fedt ved det her sådan, skolemiljø, vi har her i hvert fald. At, ja, at folk, man kender stort set alle dem, der går her, i hvert fald per ansigt, måske ikke personligt, men man kan altid genkende, hvis der kommer nogle nye, eller sådan noget, den har jeg da set før, og ja, ham hende, altså sådan, så det er ret fedt. Og det har vi selvfølgelig heldigvis også en lille film, vi gerne vil vise jer fra vores forårsfestival sidste år, hvor vi slog alle de kunstneriske fag sammen, viste deres eksamensprojekter og holdt en lille café samtidig med. Det blev til en video, som vi kalder Park Life, og som vores egne mediefagselever faktisk har produceret. Så den kommer lige. For the habitual voyeur.
Og så er vi faktisk meget, meget tæt på at være færdige med den her generelle introduktion. Jeg håber, at I er blevet meget, meget mere klogere og har fået lyst til at være en del af vores fællesskab her på VG. Vi har en lille video tilbage til jer, som er en hilsen fra vores studenter, der blev færdige her i sommer. Og de vil fortælle en lille smule om, hvad man skal glæde sig til, når man bliver student på VG. I skal huske, at efterfølgende her, så er der tre links, som man kan klikke ind på. Det ene link, det fører jeg tilbage her til os tre, og her kan man stille spørgsmål til STX og studieretningerne, og måske også noget med elevtrivslen. Man kan også, hvis man er mere interesseret i HF og i visuel HF, så skal man klikke sig ind på det link. Der sidder vores vicerektor, Pernille Højgaard Hansen, og hun vil besvare alle de specifikke spørgsmål omkring både HF og visuel HF. Den sidste, vi har lignet op til jer, det er vores mediefagslærer Tom Rabeck. Han vil nemlig gerne fortælle om den særlige studieretning, der hedder mediefag og informatik. For måske sidder der nogle af jer derude og tænker, det er egentlig den, jeg er interesseret i. Og så skal I huske, at man kan altid gå ind på hjemmesiden og bede om en personlig rundvisning. Man kan også skrive derinde, hvis man gerne vil tale med en studievejleder, eller har nogle særlige ønsker, f.eks. til visuel HF eller til mediefag og informatik. Vi skal lige glæde os, fordi det er så spændende at starte på gymnasiet. Og nu er de her jo to snart færdige. Og så har jeg sagt til dem, at de skal tænke over, hvad man skal glæde sig til, hvis man starter på VG. Jeg vil sige, at det er helt klart fællesskabet. Og det kan man jo sagtens sige. Men vi har et meget unikt fællesskab, og man oplever virkelig den her VG-ånd, som vi kalder det, hvor man virkelig kan mærke, at det er helt specielt at gå her på VG. Og Daniel, hvad synes du? Jamen, jeg deler bestemt de samme interesser derovre. Altså, det er det her helt store fællesskab, der er, så man føler lidt, man er i en stor familie næsten. Altså, man kommer ind til, alle ens venner er her, alle, ja, alt sker heroppe. Især de tre år, man går her, og så, ja. Og så vil jeg bare sige, at der er nogen, der siger, at man skal enten vælge en skole, hvor man bliver rigtig, rigtig dygtig, eller man skal vælge en skole, hvor man kan gå rundt og have det rigtig godt. Men jeg synes faktisk ikke, at det er så sort-hvidt. Man kan godt få begge dele. Det tror jeg faktisk, at det er et bevis på heroppe hos os.
Nu vil vi gerne sige tusind tak for denne her gang. En video mere, og så kan I klikke jer ind. Kan I have det rigtig godt. Hej hej. Hej. De skal glæde sig til 3 år med masser af læring og lærere, der virkelig brænder for de emner, I bliver undervist i, og at I udvikler jer både som personer, men også fagligt. Og så skal I virkelig glæde jer til alle de udvalg, der er her, og alt det sociale med morgensamlinger og sådan noget. Så virkelig engagerer jeg i det. De skal glæde sig til at lære helt vildt mange nye og sindssygt spændende ting. Ja, og så skal de glæde sig til en skole med rigtig godt fællesskab og god sammenhold, hvor der er plads til alle, og en masse gode aktiviteter, der hvis der er sammen. De skal glæde sig til meget dygtige, engagerede og kompetente lærere, hvor man vil opdage utrolig mange nye ting og blive klogere på en masse ting, som man nødvendigvis ikke troede var ens fag. Altså, jeg er blandt andet selv blevet klogere på mange fag, jeg ikke havde forestillet mig, kunne være i min interesse. Men jeg synes, der har været så gode lærere til at oplyse og formidle viden til mig, at jeg faktisk er kommet til at kunne lide rigtig mange af de fag, jeg ikke havde forventet. Ja. Jeg synes også, at de nye elever skal glæde sig til studiemiljøet. Vi har en masse virkelig gode arrangementer her på VGHF. Fester, hvor man kan møde hinanden på kryds og tværs og have det sjovt. Vi er også en skole, der jo er meget udbredt med linjerne. Så vi har både EUX og HF og STX og Visual HF. Så man lærer også en masse forskellige mennesker at kende, og det er virkelig rart.